hedder Camilla Arnsberg, og jeg er frivillig på Roskilde TV. Roskilde TV har sendt siden 1984, og i dag sender vi til hele Sjælland fra Kanal Øst. Vi er et team af dygtige og arbejdsomme mediefolk, der alle brænder for at lave lokal-tv af høj kvalitet. Vores projekter varierer mellem alt fra udsendelser om lokale ildsjæle til kunstnerinterviews på Roskilde Festival. TV-mediet er en spændende og dynamisk branche, og nu har I muligheden for at få foden indenfor. Vi vil nemlig gerne se, hvad Roskildes Ungdom har at byde på, hvad der interesserer jer og hvad I brænder for. Derfor vil vi gerne invitere 3 elever fra hvert af Roskildes 5 gymnasier ind i vores verden. Hver gruppe fra hvert gymnasie vil blive oplært her i nødvendige færdigheder som kameraføring, redigering, speaking, research og hvad der ellers skulle være brug for. Derefter er det helt op til jer, hvad der skal ske. Hver gruppe får lov til at producere et 30-minutters program, hvor fokus er jeres liv, ungdom og jeres interesser. Udstyr og vejledning til rådighed, men derudover er det jeres ansvar at producere jeres indslag. Det er op til den enkelte skole, hvordan de 3 elever udvælges, men det vigtigste er dog, at du er interesseret og engageret i at blive en del af medieverdenen. Lyder det som noget for dig, så er det nu, du skal kontakte din lærer, der kan fortælle dig mere om projektet og hvordan du har mulighed for at blive en del af det. Vi glæder os til, at Roskildes Ungdom bliver en del af Roskilde TV.